solpaneler i naturen. Hvordan lader vi egentlig vores telefon op, når vi er på tur? En ting er, at vi kan have sådan en USB, men den kan jo løbe tør. Så det, jeg har gjort en gang i sin tid, det er at købe sådan en lille solpanel her på, hvad står der, 15 watt. Jeg tror nu aldrig, jeg har fået den til, men lige nu, der giver den 1,2 ampere, 1,3 ampere, altså en 5-7 watt. Det, der sker, det er jo, at solen den lader lige så stille powerbanken op. Og du skal bruge en powerbank, du skal ikke lade på din telefon direkte. Så det er i hvert fald det, jeg gør. Jeg har haft en glæde af den mange gange, og det, jeg har gjort, det er, når man også bruger en powerbank, så kan jeg have den liggende på min cykeltrailer. Så lægger den på traileren, mens jeg cykler og lader powerbanken op. Sådan fungerer det. Yes. Vil I vide noget om fysikken bag, så er det, at der kommer fotoner fra solen, som brager ned og rammer panelet, som egentlig er en halvleder, eller ligesom en diode. Den har en P-side og en N-side. Og de her fotoner, de kan så skubbe til nogle elektroner, så de flytter sig, og så kan der begynde at løbe strøm, hvis du har tilsluttet en powerbank eller en eller anden belastning. En pære i princippet kunne det også være. Så det er faktisk det, altså en solpanel, det har to sider, ligesom en diode har, en P og en anden side. Og så de her fotoner, de rammer, og så kan det begynde at drive en strøm, hvis du har en belastning sat på. Ja, og køb ikke dit panel for lille. Altså, jeg synes mit, det er fint. Det kan jeg lige så stille lade en powerbank op, og så kan jeg bruge min telefon imens, og powerbanken lader op i løbet af dagen, og så kan jeg lade telefonen op om aftenen, når solen ikke er der mere. Så lader jeg min telefon op. Så det var lige en kort forklaring her, og prøv at finde noget i Kina eller et eller andet sted til omkring 500 kroner. Det har jeg haft succes med i hvert fald. Yes. Det var bare lige et lille råd her om, ja, hvad kan man sige, hvis vi lige skal bruge en telefon. En typisk telefon i dag, den har omkring 5.000 mAh eller 5 Ah batteri. Så med hensyn til powerbanken, hvis du skal kunne lade din telefon op én gang med din powerbank, så skal du i hvert fald have 5.000 mAh powerbank. Og der ligger man lige, jeg vil lige lægge lidt til, så ja, hvis jeg skal lade min telefon op måske to gange, så vil jeg måske have en 12.000 mAh powerbank. Så 6.000 mAh for én opladning. Så er du på den sikre side. Så kan du selv regne ud, hvor stor en powerbank du vil have, hvor tit du tømmer din telefon. Så yes, det var alt. Kan I have det rigtig godt. Hej.